Hej, skøtte! Så blev det december måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på at se, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige dig tak. Tak for al den støtte og opbakning, du har givet mig i forbindelse med mit studiestop. Der er ingen tvivl om, at jeg har taget den rigtige beslutning. Jeg, jeg glæder mig simpelthen så meget til at bruge noget mere tid og energi på alt det spirituelle, og nogle af alle de her arbejdspartnere, som, som jeg har teamet op med i, i årets løb, som jeg har sat lidt på hold, så nu kan jeg endelig tage hul på det i 2020. Når det så er sagt, så den her video den er til at skytte sol, måne og ascendant. Og som jeg altid siger, vil jeg altid anbefale dig at se din måne-ascendant-tegn og også for nogle måneder. Vil det altså resonere bedre til dig, end dit soltegn gør? Når det så er sagt, så synes jeg, at vi skal kaste os ud i det. Og, og der er altså noget omkring kærligheden, fordi. Vi starter, vi starter med øh, stavenes dronning og stavenes konge, som du har fået på hovedet, og, øh, og de er altså et, øh, de er et partnerskab, øh, så uanset om vi taler om en forretningspartner, om vi taler om et venskab eller om vi taler om et decideret ægteskab, så er der altså nogle gnidninger, der er altså noget, som du... Øh, du er usikker på lige, øh, lige nu. Øhm, og det siger jeg også, fordi du altså også får bærende stråning øh, på hovedet. Og når bærende de, øh, vender på hovedet, så vælter følelserne ud, så der er altså noget, som, som ikke helt øh, er, som, øh, som du godt kunne tænke dig. Det skulle være rent følelsesmæssigt. Det skaber altså lidt lidt ubalance inde i dig, og du ved ikke rigtig helt, hvordan du skal forholde dig. Øhm, jeg ser heller ikke, at du sådan får, får sagt fra, altså du, du får ikke ligesom sagt højt, hvad, hvad du mener, og hvad dine hvad din synspunkter er i den her sag. Og øhm, for nogen, der ser det altså ligesom, fordi at der simpelthen er, er skabt en distance, en distance mellem dig og den her partner. Øhm, og, og, det er derfor, at der ligesom ikke bliver ytret øh, nogle nogen former for kommunikation, der ligesom er ligesom lukket for den her øh, kommunikation. Det kan også være, at du bare får den kolde skulder. Øhm, når det så er sagt, så ser jeg, så ser jeg altså, at, øh, at du har valget. Du har valget om at tage en beslutning om, om I skal finde hinanden igen de to bærer. Når, når, jeg ser de to mønter dukke op i Torot, så ser jeg det altid som en veksel, øh, vekseltilstand i forhold til, at der er flere muligheder, der gør sig gældende. Det, der egentlig er mest vigtigt i, det her, øh, i, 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 den her situation, det er, at du spørger dig, hvad der, hvad der er godt for dig. Hvad er det, hvad er det vigtigste for dig? Er det, er det vigtigt, at I, at I finder hinanden igen? Hov. At I finder hinanden igen. Øh, det her dybe venskab, altså det her, den her øh, øh, sjælekontakt. Øh, så uanset om vi taler om et ægteskab, om vi taler om en, et kæresteforhold, eller om vi taler om et dybt, dybt venskab, så er der altså noget, hvor, øh, hvor, hvor følelserne altså, er bragt lidt ud af, af spil øh, på nuværende tidspunkt. Øh. Men jeg ser altså, I igen, igen forenes, jeg ser, at I finder hinanden igen. Her i december måned, fordi når vi taler om seks bær så taler vi altså om kommunikation, vi taler om ligevæk, vi taler om balance, vi taler om at møde hinanden. Vi har en, et, et lille barn, der giver et større barn en buket en blomster et bærer. Så der er altså nogen, der kommer med en undskyldning. Og jeg er lidt i tvivl, om det, er dig, der giver dig det om det er dig, der giver den her undskyldning, eller om det er modparten, der giver en undskyldning, men der kommer altså hul på byen, og der bliver altså talt om, øh, om det, I er, er kommet op og, og, og blive uenige omkring. Øhm, der er, øh, der er, der er vækst, og der er muligheder på vej, men, øh, men først og fremmest så handler det altså om at få sagt tingene højt. Øhm, og du kommer altså til at sejre i den her forbindelse. Når vi taler om, om sværernes s. så taler vi altså om nye begyndelser, og svær handler om at håndtere det, der er svært. Og det har været en svær periode. Men svær handler også om sejr. Det handler også om at, øh, at stå stærkt i sig selv og ture og sige det, der er på ens, ens tunge i ens inderste, og selvom det er svært. Og selvom at det måske ikke er. det rareste at få at vide. Øh, det, som, som, du har på din, øh, din læber eller din tunge. Øh, men det er noget, der er nødvendigt at få sagt. Det er noget, der er nødvendigt at få talt om. Og, øh, og når den her snak den finder sted, så ser jeg altså, at de her tunge energier, de letter. Altså, øh, de letter i den grad mod det bedre. Fordi, fordi du får altså ni mønter og ni mønter handler om at stå stærkt i sig selv. Det her med at, at åbne op for nye muligheder. Hun står her og taler med øh, med ørnen. Og hver gang jeg ser en, en ørn eller en fugl, så ser jeg altså også en kommunikation fra universet af en en besked der bliver overleveret til dig. Øh, det kan være en gammel kontakt der tager kontakt til dig øh, en gammel en gammel skolekammerat, en, en gammel kæreste, en gammel flamme. Øhm, det, kan, det kan være et, et brev, der dukker ind af, af brevsprækken af uventet, men, øh, men, men du kan altså forvente en uventet besked her i december måned. En, en glædelig besked, men, men som sagt uventet. Øh, når vi taler om ni mønter, så ser jeg det altså også som nye begyndelser, nye muligheder. Øh, og øh, og det her med, altså, der er altså virkelig noget omkring det her med at sige fra og sige stop. Fordi at øh, selvom kortet overordnet er gult, øh, så, så skinner de røde farver altså særlig stærkt i, øh, i mine øjne. Så der er altså virkelig noget omkring noget grænsesætning her i, øh, i december måned. At du skal, du skal stå ved dig selv, og du skal altså få sagt, sagt, sagt dine meninger højt. Øh, du skal ud over reglingen med øh, med det du med det du mærker i dit inderste. for du har altså nogle budskaber der skal ud som du holder holder inde, og så længe du holder, holder det inde, så kan kongen og dronningen ikke finde sammen igen. Så længe, så længe du ikke får sagt så længe du ikke får sagt det der skal til, så så vil kongen og dronningen øh, være på hovedet, og vi vil rigtig gerne have dem vendt om til at stå retvendt, til at finde, finde hinanden igen, til at kigge hinanden i øjnene og være ærlige og trofaste over for hinanden igen. Og jeg får også ind, at at selvom det er en konge og en dronning, så kan, så får jeg altså også det her mor-barn-forhold. Altså det kan være øh, det kan være din datter eller det kan være din mor, øh, at der er øh, ubalance for i forhold til det. Øh, men det gode er, at naren kommer med, med, nye muligheder, nye begyndelser. Det her med at starte på scratch. Vi tager en snak sammen, og vi starter, vi starter forfra. Kort nummer 0. Og prøv lige at se, hvordan han skinner og shiner. Han står lige midt i solen og varmer sig. Og solen kommer med glæde, harmoni, lykke, positivitet. Jeg kunne blive ved i den duer. Øhm, han står godt nok her på en, en bjergskrant øhm, Så du skal også være lidt varsom øhm, Du skal være varsom med, hvordan du træder Fordi du kan altså godt risikere at falde ned af det her bjerg øhm, Og slå dig Når det så er sagt, så handler det om At så længe du, øh, du er realistisk Og så længe at, øh, at du tager tingene i dit tempo øhm, Men får sagt de ting, som er vigtige for dig så kan det kun gå godt. Øhm, og, det, og det bringer dig til til en afslutning her for øh, 2019. Det er verdenskortet. Og verdenskortet kommer med en afslutning af cykluser. Og hvor der er en afslutning, er der altid en ny begyndelse. Øh, vi har kvinden, som, som jeg altså også ofte forbinder med rejse. Så måske du i virkeligheden skal ud og rejse her i øh, december måned. Øhm, men der er altså også noget med at føle sig blottet. Altså det her med at ture og sige højt. Hvad er det, der gør ondt inde i dit hjerte? Hvad er det, der gør godt inde i dit hjerte? Men, men allermest vigtigt, hvad er det, du mærker? Få det nu sagt. Fordi selvom du føler dig blottet, så åbner det altså op for en tillid, som er meget dybere, end du havde regnet med. Og, øhm, og det giver dig altså et genspil i og det giver dig en sejers følelse. Det næste kort, jeg har trukket til dig, det er kortet Support. Husk nu at bede om hjælp. Husk nu at vide, at du ikke er i stand til at bære hele verden på dine skuldre alene. Så øh, søg, søg hjælp og vejledning ved nogen, du stoler på. Nogen, som, som er, måske er eksperter inden for, øh, for det område, som du har brug for hjælp til. Men vid, at du ikke er alene. Sanctuary handler om, at det også er vigtigt, at du tager dig tid. Altså fyld badekarret med, øh, med noget lækkert. Og, øh, og, og, ligge og, øh, og læse en god bog, eller lyt til mine videoer. Øh, men gør noget, der er godt for din sjæl. Hvad er godt for din sjæl? Og så får du kortet Passion. Så det er, altså, det er altså et tema øh, her i december måned, som du er meget passioneret omkring. Det er noget, der giver dig lidenskab. Det er noget, der får dig til at brænde indvendigt. Og det er noget, der holder din livskvalitet øh, ophøjet. Så, øh, så stol på den følelse og go for it. Altså og tro på dig selv. Og så får du kortet intention. Be clear and decisive. Focus on what you really want. Behold with your request for the uni to the universe. Så virkelig det her med, hvad er det, du gerne vil opnå? Hvad er det, du... Altså, læg en, læg en dagsorden for den her samtale eventuelt. Øhm, skriv ned på et stykke papir, hvad er det egentlig, du gerne vil have sagt? Så du får sagt det hele. Det væsentlige er bare, at du får det ud over... Over din læber. For der skal altså kommunikation til, for du kan nå i mål med den her, den her snak. Så I to kan finde hinanden igen, uanset om det handler om kæresteforhold, et mor forhold far far-søn-forhold, whatever, eller hvordan relationerne er. Det var, hvad jeg havde til dig i den her omgang. Tak fordi du så med. Du skal være mere end velkommen til at dele, like og kommentere min opslag. Det bliver jeg så glad for. Vi ses i næste måned til en ny læsning. Pas nu godt på jer selv derude til nytår. Og have nu et fant en fantastisk jul. Tak fordi du så med. Hav det godt. Hej hej.